Vi vil lave et bevis for differentialkoefficienten eller tangentens hældning, som også kaldes for den afledte funktion. Det første, man gør, det er at finde de to punkter, der går gennem sekanten, og det kan vi se på den her graf, hvor vi ser, at x1 er lige med x0, x2 det er x0 plus h, da den her afstand imellem de to punkter er lige med h. Så har vi vores y1 herover, den er lige med f af x0, og y2 må så være f af x0 plus h. Punkterne ses hernede. Ja, og vi vil nu udregne hældningen for sekanten, fordi hældningen for sekanten er det samme som at udregne hældningen for en ret linje. Og det gør vi først ved at sætte delta y over delta x, som giver det her. Og herefter ganger vi så parenteserne ud. Og så får vi det her resultat, hvor x0 går ud med hinanden til hernede. Nej, x0 her er gået ud med hinanden, så vi står med h hernede. I næste trin har vi fået x0 i anden til at gå ud med hinanden, så vi får det her reducerede udtryk tilbage. Herefter sætter vi h uden for en parentes, og vi får det her udtryk. Herefter vil h gå ud med hinanden, og vi har det her udtryk tilbage. Det vil så sige, at hældningen for tangenten giver, at limes parentes h plus 2x0 er lige med 2x, hvor h går mod 0. Og derved så er grænseværdien for x i anden lige med 2x, hvor h går mod 0. Det her resultat det er ligeledes en afledt funktion, fordi at det dobbelte produkt af x i anden er lige med 2x, hvor graden også hvor graden også falder 1. Jeg kan ikke finde